Hvad sker der på dit kommende drømmestudie? U-Days er din mulighed for at blive afklaret omkring dit studievalg i Aarhus. Mere end 80% blev mere afklaret omkring deres studievalg, efter at have besøgt U-Days i 2015. Oplev studien indefra og hils på de studerende og underviserne. Følg U-Days på udays.dk og lav dit personlige program.